Skal du have halsbåndet? Sådan. Oh. Sådan. Så nu er hjemmehjælperen gået i gang igen. Nu skal der handles ind. Godt, Rik. Tak for det. Sådan. Rikke, har du mulighed for bare at dreje en lille smule om, fordi så kan kameraet måske fange. Det er meget fint, tror jeg. Og der kom skoen af. Hun er da rigtig i hopla. Tak. Også den anden. Er det ikke fantastisk? Hvis Rikke er rigtig heldig, så kan hun få hele benet hævet af, faktisk. Det var flot, Rikke. Det var godt, Sydney. Du er da bare i hopla. Nå, Rikke, du får din sko lidt senere. Dem sætter vi lige herover. Godt. Ole bruger også silen til at trække konsollen. Det er sådan, at Ole kører kørestol. Ole drives his wheelchair using the console. And in the event the console flips around, hvis konsollen den forsvinder, så har han mulighed for at få silen til at hente den til ham. Jeg har. So if the console slips away, Seelan retrieves it. Dygtig, det var godt. Det var flot.